Så, det vi skulle nå frem til nu her, det var lidt omkring billeder og overfladeplots. Hvis vi skipper den første linje i første omgang og siger image SC, det betyder bare image scale. Det betyder egentlig bare, at den tager hvad end I har spyttet ind, ligegyldigt hvilke værdier de har, og så udnytter den det fulde farvespektrum. Hvis I for eksempel begynder at plotte noget, der er 8-bit billeder, så kan den i teorien indeholde værdier fra 0 til 255. Hvis jeres billede så kun indeholder op til, lad os sige, 10, så er det nuancer af sort. Og så vil I ikke kunne se en fløjt med fis. Men MTSC, den vil så bare sige, at jeg er ligeglad, at du kører kun op til 10, men 10 er max. Så 10 bliver hvid, 0 bliver sort, og så kan vi pludselig se, hvad det er, der gemmer sig nede i de meget, meget små værdier. Så den skalerer bare jeres billedrum, og den kommer til at lege noget mere med senere. Det er bare for at motivere os i, hvad gør den her kommando i grunden. Den kommando heroppe af, der bruger jeg lidt reshape, og det er egentlig bare et spørgsmål om, at jeg får lavet en 100x100 matrix, der er opbygget lidt specielt. Så det jeg egentlig bare gør, det er, at jeg tager tallene fra 1 til 10.000. Det giver jo 10.000 tal, og så pakker jeg dem bare om på en form, så de fylder 100x100. Lige nok den her form. Så I kan se, første kolonne er tallene fra 1 til 100, så gør det fra 101 til 200, 201 til 300 osv. Det er ikke så vigtigt igen, men det der er egentlig bare ideen med det, det er, at tallene lige stigende, jo længere vi kommer til højre. Så det giver bare nogle flove billeder, der er ikke andet som sådan i det. Så alt det der, det giver sig til mere end at glemme, det er bare for at få en matrix, der indeholder noget interessante værdier. That's it. Så I vil tage se, at den der, jamen det giver noget som det her, hvor I kan se, at de høje værdier, de får en eller anden farve, og de lave værdier får en anden farve. Hvilken farve, hvor? Jamen, det styres af den color map, vi har. Den kommer tilbage på lidt senere. Color bar, den viser sig bare, den her color bar herovre til højre, så I kan se, det er den der blålige nuance, hvad svarer den til i reelle tal, så I bare kan begynde at aflæse, hvad den svarer til. Hvad der står for nogle farver på den her skala, det kan I selv bestemme. Der er en hav af såkaldte color maps, hvor den bare begynder at mappe og så at have de høje værdier, de skal være gule, eller røde, eller blå, eller pink, eller whatever. Det er, der er et hav af den derinde. Fuldstændig ligesom x-lim og y-lim og z-lim osv., så kan jeg også styre grænserne for farverne. Så hvis jeg kørte den der C-axis for color axis kommando, så kunne jeg bare begynde at lege lidt med farveskalaerne, så at vi gik altså kun ned til 3000. Så lige pludselig så var det ikke længere 0, der var den koldeste farve. Nu er det 3000, der er den koldeste farve. Det betyder så også, at alting under 3000, jamen det bliver bare den koldeste farve færdig, fordi vi kan ikke længere skelne det der nederrum. Nu starter den her og kører op efter, så den kommer her ligesom farveskalaen. Nogle gange kommer du behov for at pille ved det. Tilsvarende op i den anden ende. Nu har jeg kun gået op til 7000. Så alt over 7000, det er op til 10.000, det bliver bare maksfarven. Men så kan jeg begynde at skralde lidt ind på det, hvis det var det, jeg ville. De her color maps, der er herovre dem derinde af, I kan se på headbed.colormaps for at se flere, men noget her bare nævnt nogle af dem. Sommer, det er den her default, hvor den starter i blå og kører op i gul, tror jeg. Jet, blå til rød, og så med nogle nuancer derinde mellem. Vi kan også køre hot, jamen så kører den lidt eller hvad hedder det, glødende metal, det er det, de har prøvet at lege med der. Eller gray, jamen så kører vi bare fra sort til hvid. Det er, og der er flere, som sagt, derinde af. Så til lidt omkring overfladeplots. Overfladeplots, det er sådan som det der. Så hvis jeg havde en eller anden indviklet funktion som den her, med sinus til en eller anden talværdi og cosinus til en anden talværdi, så kunne jeg begynde at lave plot af, hvordan de løber rundt i 3D. Så det er sådan en mesh over flade, og den kan jeg få med surf. Hint til hjemmeopgaven, og hint sådan set også til den næste opgave, vi skal til. I kan sagtens undlade x og y. Hvis I gør det, så fungerer det ligesom, hvis I skriver plot y, og ikke specielt noget med x, så kører vi bare 1 til, hvor mange værdier der er på x, og 1 til, hvor mange værdier der er på y. Det står implicit. Så I kan sagtens bare sige surf en eller anden værdi, men så kan I bare ikke styre, hvad der står på akserne. Fordi så står der bare 1 til, hvor mange værdier der er, og 1 til, hvor mange værdier der er. Men kommer I dem på, så vil akserne til gengæld modsvare, hvad der ligger på akserne. Så for at kunne gøre det her lille trick, så skal MATLAB jo i virkeligheden have en hel del koordinater frem. Den skal vide, hvad der foregår ved en kombination af x og y og z.
Og den skal ind på en meget speciel form, så vi kan få fat på via den her X-ray. Så lad os antage, at vi laver to akser. X starter i minus 3, kører til 3 i step til 0,1. Y gør nok det samme. Så vores akser kører fra minus 3 til 3 og minus 3 til 3 med en eller anden opløsning på 0,1. Hvis I skal begynde at lave det her, så skal vi have to kvadratiske matricer. Den ene styrer X, og den anden styrer Y, og de skal opbygge præcis på den måde der. Det, der egentlig bare sker, det er, at den tager minus 3 og repeterer, jeg ved ikke, hvor mange gange. Så mange gange, der er nødvendigt. Hvor mange tal bliver der her? Jeg kan ikke huske, hvor mange der er der. Men de bliver repeteret hele vejen ned igennem. Så der står minus 3 i samtlige rækker. Minus 2,9. Igen springer med 0,1. I samtlige rækker på anden kolonne. 2,8, 2,7. Bare bare helt vejen opad. Det skal I ikke tænke over. Sådan skal det bare være. I skal heller ikke lave dem. Det gør den her kommando for jer. Så den der siger virkelig bare, hey, sådan ser min x-akse ud, og sådan ser min y-akse ud. Lav den om til noget, som MATLAB kan forstå, så jeg kan blotte det der. Konventionen, og det er den, jeg bruger her, det er, at man bruger små tal til, hvad skal man sige, de logiske akser, og store, ikke tal, store, små bogstaver til de logiske akser, og store bogstaver til de der underlige MATLAB-konstruktioner, der gør, at den kan finde ud af at håndtere det. Så I kan se, x'en her, der kører de bare kolonnevis, og med y, der kører de rækkevis, så det var minus 3 i samtlige kolonner på første række osv. Igen, I behøver ikke tænke syndeligt meget over det, det er bare en konstruktion, som MATLAB skal bruge for at kunne plotte det her. Der er alle muligheder for at lave sjove plots med det her. I kan lave dem facetteret som her med shading, så der kommer sådan nogle fine glatte overflader. I kan begynde at lave interpoleret, så vil sige, vi har ikke kun diskrete farveværdier, vi kan også begynde at blande dem, så de kommer til at være meget smooth. Vi kan også sige, nej, hej, det vil vi overhovedet ikke gøre. Hver eneste celle her skal have én farve, du vil ikke, og den er pæn, de skal være diskrete. Jamen, så bliver det sådan noget, det her, hvis hver celle får sin egen farve. Hvis ikke I har lyst til overhovedet at have udfyldt det, jamen, så kan I bare lave mesh. Så får I bare et grid henover, der viser et eller andet. Konturer er noget andet, I også begynder at lave. Dem af jer, der eventuelt vandrer eller løber orienteringsløb, eller gør et eller andet, så ved I måske er vant til at operere med noget, der ligner det her. Højdekurver for eksempel, det er meget typisk anvendelse af det. Så det egentlig bare gør her, det er, at det lægger nogle ringe ind for en vis afstand af værdier. Hvis I begynder at ramme Mount Everest eller en stil, hvor der er en meget, meget stejl stigning, så vil de her ligge meget, meget tæt, fordi det betyder bare, at højden stiger meget tæt på hinanden. Og når der er meget langt imellem dem, så betyder det bare, at der er meget lidt forskel imellem hver linje. Så det er noget, man ofte bruger til at visualisere højdekurver og det lige med. Grunden til, at jeg bare tager med her, det er at vise, at den kan det. Notationen er nøjagtigt den samme. X og Y og Z igen. Kan I udlade X og Y, hvis I har lyst til det, så kører den bare fra 1 til mange klassepunkter, der er. Men kommer X og Y på, så får I det pæne. X og Y, det var det store af slagsen, så vi lavede ved den her mesh-grid som før. Og hvis vi bruger den med hold on, jamen, så har vi muligheden for at smække både kontur og mesh eller surf ind på samme figur, hvis man har lyst til det. Det her er altså kun nogen af alle de andre graftyper, som MATLAB har. Der er et hav af dem. Slikkepindiagrammer, de hedder stems, så bruges 100% på samme måde som plot. Så får jeg bare de her fine slikkepinde på. Stairs, jamen det er sådan en trappediagram, hvor den sådan bare ikke laver de der fra punkt til punkt, men holder samme værdi, den har ind til næste værdi, og så kører op. Quiver, det er sådan en vægtediagram, hvis det fx er et eller andet flowfelt eller noget, de skal beskrive, så kan I få sådan små vektorer, der siger, hvordan er flowet i de her felt. Bare så er en del af at lege med, der er også polære plots osv. Der er virkelig mange. I kan lave en dogspec graph for at finde ud af helt nøjagtigt, hvor mange der er derinde. Men der er også mulighed for at plotte det rent grafisk. Jeg tror nok, jeg var lidt inde på det sidste gang, men lad os lige prøve at vise det. Close all, det er jo kommandoen, der lukker alle figurer. Så det er den nemme, hvis I vil være sikre på, at der ikke ligger nogen, der gemmer sig.
Nu laver jeg bare en eller anden matrix. Så. Nu har jeg en eller anden matrix liggende i hukommelsen. Den vil jeg gerne have plottet. Så kan jeg klikke på den. Og så kan jeg gå op på fanen, der hedder plots. Og så får jeg alle de muligheder, jeg kan visualisere den her variable på. Lad os prøve at lave en surf. Så får jeg noget frem som det der. Jeg nævnte før, at den der 3D rotationsknap, den ikke gav mening, når I er i 2D, men det gør den. Når I begynder at være i 3D, så kan I begynde at se tingene på den måde der. Hvis ikke det var det, I ville have, så kan I begynde at klikke på og sige, hey, det var i virkeligheden et mesh, jeg ville have, så får I det der ud, osv. Der er selvfølgelig også muligheder for, hvis det nu var, at I havde den der X. Sådan der. Og y er lige med sinus til x for eksempel, så I bare har nogle variabler liggende heroppe af, der, jamen så kan jeg markere begge de to variabler. Og så kan jeg begynde at lave scatterplot for eksempel, som sådan, det her hvor jeg bare plotter mod hinanden uden streger imellem, eller I kan lave et plot, hvor jeg så laver stregerne imellem, eller hvad det nu end skulle være. Igen, der er altså virkelig, virkelig, virkelig mange muligheder for at plotte tingene i MATLAB derinde af, så det er kun nogle af dem, jeg lige viser her. Yes, det var det sidste teori i dag. Der er to afsluttende opgaver, 2.5 og 2.6, i form af 3D-plots og i form af noget plot-limit. Men stjernen herinde af, og det er det, der er gyldigt fremadrettet, det er, hvis og fejlen i fald bare flyver ud over stepperne, jamen så kan I lave de her ekstra opgaver. Så 2.5, det var den her med 3D-plots, hvor I begynder at lave de her plots. Det var det, vi egentlig skulle frem til med vores plot-sinus-funktion. Det er det, der er slutproduktet af den. Det er det, placeholders, det er det, den bliver startet med. Plot-limit, det har noget at gøre med, at I skulle begynde at plotte de her ting overlejret, så jeg siger, hey, værdier, der overstiger en eller anden given grænseværdi, dem skal I særmarkere og sagt, hey, det var der, de var. Så det leger med der. Så er der de der, og de hedder så bare 2.7x, og det betyder bare det ekstra. Der er ikke noget ny teori som sådan, det er bare sjove ekstra opgaver, eller hvad det nu end skal kaldes, som I kan arbejde med, hvis I virkelig har lyst til det. Derudover, så er der jo altså muligheder for, hvis lige første omgang prøver at vise det her fra jeres synspunkt, at I går ind under hjemmeopgaver og løser dem. Men hvis I ikke, igen repetitionen fra sidst, kan se andre end dem her, så er det fordi I ikke har tilmeldt jer en gruppe, for de ligger derinde, alle hjemmeopgaverne. I skal bare lige ud forbi hovedsiden herude efter, nede i bunden, og tilmelde jer en gruppe. Så får I lov at se den. I skal aflevere som gruppe. Hvis I gerne vil aflevere alene, så skal I bare tilmelde jer en gruppe som ene mand. Og det må I gerne gøre. Grupperne bliver synlige, når I klikker på den der, så I kan se, om de er fyldt eller ej. Hvis I gerne vil smides ud af en eller anden gruppe, eller flyttes over en anden, whatever, så gør jeg med glæde det. Det er op til jer. Igen med hjemmeopgaverne, det er fuldstændig frivilligt, at I afleverer dem. Det er et tilbud, og hvis I ikke gider, whatever, så er det fint. I vil nok gå bedre til eksamen, hvis I gør det, men det er op til jer, om I har tid til det. Yes, så resten af timen er jeres, I gør, hvad I har lyst til med den.